Det er 1. januar her i Sydney, og klokken er lidt i 12. For et par timer siden, der var det nytår i Danmark, så der har lige været en masse skriveri frem og tilbage og ønsken godt nytår til hinanden. Men dagen i dag, den bliver meget stille og rolig, så der skal vi ikke lave så meget. Og så ved jeg ikke, hvad? Hvad er der? Der er ikke noget. Jeg laver kaffe. Nå, er det fordi du godt vil lave noget? Jeg laver kaffe. Ja, du laver kaffe. Der er brug for kaffe. Det var en meget lang dag i går. Og der kom nogle flasker indenbords. Der skete noget lidt pudsigt lige inden fyrværkeriet det gik i gang. Nemlig 1 minut i 12. Der begyndte det at regne lige pludselig. Hvilket var lidt sjovt, fordi de har jo ikke haft regn i flere måneder og har manglet regn. Der har simpelthen været så mange skovbrande, fordi de har haft en af deres tørreste sæsoner nogensinde. Så det, at det begyndte at regne 1 minut i 12, det var lidt som et tegn på bedre tider, når det var lige op til nytår jo. Men godt nytår derhjemme, endnu en gang. Vi har lige været ude at handle i Woolworth, hedder det, som er et supermarked meget tæt på vores hotel. Det ser umiddelbart ud som om det er så stort som en Netto derhjemme, men der er jo både en etage nedunder og en etage ovenover, så det er ret meget. Det er ret stort. Og så er der også bare hundredvis af kasser. Ja, det er lidt anderledes her. Vi har taget en tur i Chinatown i dag, fordi Anders han mente, at der var et marked her, som kunne være spændende at kigge på. Ja. Det ligger lige over på den anden side af gaden. Det ligger herovre. Det hedder Haymarkedet. Ja. Og Hay Street. Det er en god tømmermændsbeskæftigelse, tænker jeg. Ikke alt for meget. Ja. Og så kan man jo se her, det er nærmest som at forlade Sydney og så komme ind i et nyt land. Ja. Så det må vi lige prøve. Det er jo fuldstændig som at se et marked her. Så var det i Thailand. Ja, nu har jeg været i Thailand 2 gange, og det ser også sådan her ud. Meget presset sammen her, de her boder. Og hver bod er jo også fyldt med produkter til ret. Det var en tur i Haymarket her i Chinatown. Ja, man skulle næsten tro, man var i Thailand, Filippinerne eller Kina, når man gik derinde. Det er jo kinesisk afdeling, det er Chinatown det her. Ja. Og der er rigtig mange kinesere. Det er også det bærer præg derinde. Der er proppet 150% ting ind på 80% plads, tror jeg. Ja. Og jeg havde egentlig heller ikke lov til at filme det, så nej, jeg ved ikke, om de har helt rent mel i posen. Vi prøvede at filme derinde, men der kom straks en mand løbende. Var det ikke. Men jeg har taget billeder derinde. Ja. Så ja, nu er vi næsten tilbage i Sydney. Ja, og Anders han fik købt 2 t-shirts derinde. Håndtrøje. Ja. Til fake priser. Anders har fundet en god lugt i luften, noget grillagtigt noget. Så nu er vi på jagt efter, hvor den lugt kommer fra.
den duft, som Anders han kunne lugte, det tror jeg var lugten af gummi og læder. Og ikke bare hvilken som helst gummi og læder. Nej, gummi og læder fra Nike. Og hvis der er noget Anders han kan lide, så er det at have noget ingen andre har. Så selvfølgelig er det også Premium Limited og Exclusive. Og så er der ovenikøbet 50% rabat. Det er 2. januar, og nu er alt åbent her igen, så vi skal spise på vores stamsted Cellini. Og det glæder vi os til. De serverer altid god morgenmad. Vi har jo været her nogle gange, så tjenerne ved efterhånden godt, hvad Anders han vil have. Og han det er jo, jeg begynder at sige til hende, det er sædvanligt. Det er sædvanligt, ja. Det er fordi, der er nogle... Ja, men det er de der combos, det er ikke lige alting, der er i de der retter, som lige er mig. Ja. Og så kan jeg så godt bare sige, det er det, jeg kan lide. Du skal have en simpel morgenmad, ikke for meget. Nej. Finurligheder. Nej. 4 skiver toast, spejlæg, smør, ost og skinke. Min mave, den er ikke så god til alt for tungt og ikke for grovt, ikke for grønt. Nej. Jeg har så bestilt et surdejsbrød her med scrambled egg og spinat og avocado, toppet med parmesanost og trøffelolie. Det er mums. Det er helt vildt lækkert, det her. Det synes jeg. Det er simpelthen min yndlingsret her. Det glæder jeg mig til. Ja, så må vi jo ikke glemme. Ja, spiser vi lurpak. Ja, så vi føler os lidt hjemme. Når man skal rundt i Sydney, så er der forskellige muligheder for transport. Der er blandt andet busser og tog og færge. Og vi har tænkt os at tage den her letbane, som åbnede for 3 uger siden, så det er jo meget nyt. Så det skal vi se. Og alle de her forskellige transportmidler, det får man adgang til via det her kort, som fungerer ligesom rejsekort derhjemme. Men forskellen er bare her, der skal du tjekke ind og ud hver gang, at du skifter til transportmiddel. Der kommer vores, så vi finder lige et sted her, man kan tappe. Der er der her. Det er jo dejligt nemt. Det er tab off. Og tab off? Okay, ja, der stod tab only off. Okay. Hvad? Der stod der begge dele. Jeg så godt, der stod tab off. Ja, så er vi her. Ja. Nå, skal vi kigge foran? Ja. Se, hvor vi kører hen. Ja, så er vi her. Og det er en meget ny ting. Ja. Det kunne man måske ønske sig, at man genindførte i København. Jeg tror, det var den største fejl, det var. The next stop is QVB, followed by Victoria Building. Jeg tror, den største fejl, man gjorde i København, det var at fjerne sporvognen, det samme i Aarhus. Det her, det fungerer bare. Og ja, så har man samtidig et fint strøg at gå ned af, når sporvognen så ikke er her. Sådan det. Ding, ding. Det kører. Ding, ding. Og vi tager letbanen ned til havnen, som hedder Circle K, og derfra der skal vi tage en færge ud til Manly Beach. Ja. Så er vi på Circle K, som er en havn, hvor der går forskellige både til forskellige destinationer hernede af kysten. Ja, det fungerer ligesom at tage bus eller tog her, hvor der er forskellige stop. Og vi er her ved Kaj 3, hvor vores båd sejler ud til Manly. De offentlige transporter her i havnen i Sydney, det er de grønne og gule både, som man kunne se lige før. Og den, der ligger lige til højre for os her, den hedder Catherine Hamlin. Og alle bådene har fået et navn opkaldt efter en kendt lokal personlighed. Og i det her tilfælde, Catherine Hamlin, hun er en
95 år, lever stadigvæk, og har gjort noget for, kan man sige, lægevidenskaben. Hun er gynekolog faktisk. Men alle, der har gjort et eller andet for byen, eller er meget velkendte personligheder i byen, eller mange af dem, de har fået opkaldt et skib efter sig, og så i det her tilfælde Catherine Hamlin. Så alle bådene, der sejler her, de har navne efter en eller anden kendt lokal personlighed, som har gjort noget for byen. Se den her bro. Den er rigtig flot. Så er vi i Manly, som er en by uden for Sydney, og den er kendt for dens strand. Og der er også mange, der kommer herud for at surfe eller snorkle, dykke. Og så har de også en nationalpark, hvor man kan se både vandfald og klipper, og der skulle være en fantastisk udsigt ud til Stillehavet. Og byen skulle efter sigende også være meget hyggelig, og det gør den også. Vi er her i Sydney Harbour National Park, og jeg er lidt forpustet, fordi vi har lejet nogle cykler. Det er den bedste måde at komme rundt herinde. Men hold da op. Det er enten oppebakke eller nedadbakke. Og lige nu er det ret meget oppebakke. Ja, jeg kan se, der kommer Anders. Så er vi på vej. Ja, han har smidt tøjet. Ikke nok med, at det er oppe bakke, det er også ret varmt. Og man kan virkelig høre de der cikader, der bare larmer. Vi har forladt cyklerne og er på vej hen mod Spring Curve, hvor der skulle være et flot vandfald og en flot strand. Så må vi se, hvordan det ser ud. Det vandfald, som vi ledte efter,
Det tror jeg umiddelbart er tørret ud. Og det kunne vi selvfølgelig sige os selv, når Australien har haft det tørreste år nogensinde. Men jeg tror, det her er vandfaldet, det udsprang. Eller løb ned, ikke? Og så ned mod stranden. Men det er noget tørt. Ja. Det må blive næste gang. Vi er nået ud til den del af parken, som hedder North Head, og der kan man blandt andet se den her udsigt. Det er jo rigtig flot. Der er simpelthen udsigt ud til Sydney centrum. Der kan man altså se det store overblik her. Super flot tur op. Ja, Super flot by herfra ind over byen. det må man sige. Og til venstre, der er det simpelthen det sidste stykke af Australien overhovedet. Så kommer man ud over, hvad hedder det? Ja, den del, der hedder Watson Bay, Ja, herude til venstre. ja. Og så bare derudad, så tror man, at det er Indien, men nej, det er det ikke engang. New Zealand. New Zealand næste gang. Ja. Eller Hawaii, hvis man misser New Zealand. Ja. Men rigtig flot her ved North Head. Så har vi cyklet i lige godt 2 timer, op og ned ad bakker og i rigtig varmt vejr. Det var hårdt. Det var rigtig hårdt, men rigtig flot udsigt. Man kunne se ud over Sydney og også ud over Stillehavet og klipperne, der er her for enden af Australien. Så en rigtig flot tur. Ja. Kan stærkt anbefales, hvis man skulle komme her til lige lege en cykel og så tage i hvert fald 2 timer. Ja. Vi brugte 1 time og 50 minutter på at køre derud på Viewpoint og også kunne gå derude, så tilbage til byen. Men det er en hård tur. Det er en god stejle bakker, men det var sjovt. Og nu skal vi have noget at drikke. Ja. Og hvad er bedre at drikke efter en lang og hård cykeltur end en dejlig kold øl her fra Four Pines Brewing. Og det er selve bryggeriet, vi er på. Så øllen den er bare lige fra hanen og lige fra kælderen, lige fra ankeret dernede, hvor de brygger det. Så det tænkte vi, det må vi prøve at besøge et bryggeri. Ja. Det ligger jo lige over for havnen her i Manly. Super hyggeligt sted, og der er bare mange mennesker. Så det må være godt. Ja. Skål med dig! Og Anders har fået en ny ven her. Det er en ny bedste ven. Ja. Jeg tror altså ikke, du må tage den med hjem. Det må jeg nok ikke. Men vi låner den lige et øjeblik fra nogen, der sidder derovre. Ja. Så er vi her ved Hugo's, en restaurant, som er lige ude til havnen, lige ude til kajen. Og de serverer nogle fiskeretter, som jeg synes ser meget spændende ud. Og der er også pizza på menukortet, så Anders kan også være med. Men det skal vi lige prøve. Det var vores tur her til Manly. Et rigtig hyggeligt sted. Ja, det må man sige. Med en hyggelig bymidte med forskellige butikker. Ja. Og nede for enden, der er stranden, Manly Beach. Ja, vi er ude til Stillehavet, Ja. så vi fik set det hele, og vi fik kørt vores cykeltur. I Sydney Harbour National Park. Ja, det var en rigtig god tur. Varm, udmattende måske lidt, men det var god.
Og der var udsigt ud over hele Sydney. Ja. Rigtig skøn udsigt. Og jeg de havde lovet 25 grader, men med overskyet vejr, og Krebs, Anders er tilbage igen. Ja. Det går lige et par dage, så sætter det som farve. Sådan er det. Og efter den skønne cykeltur, så var det da dejligt lige at få en øl på Four Pines. Ja. I bryggeriet, hvor de brygger direkte ud bagved. Ja. Og så afslutningsvis hernede på Hugo's. Her på Hugo's, hvor de laver rigtig dejlig mad. Rigtig god mad. Lidt over gennemsnittet rent prismæssigt hernede, vil jeg sige, men maden fejlede bestemt heller ikke noget. Betjeningen var simpelthen Spitzenklasse. Spitzenklasse. Ja, det var det. Super. Ja. Så det kan klart anbefales. Manly. Godmorgen her fra Australien. Eller godmorgen her fra Sydney i Australien. I dag, der er min mor ankommet. Hun skal joine os på vores rejse en uge mere. Ja, sig hej til seerne. Det er blogger. Jeg er ikke blogger, ja. Vi er taget til The Rocks, som er den ældste og oprindelige del af Sydney, og blev oprettet lige efter koloniens dannelse i 1788. De første 100 år, der var The Rocks en slum med høj kriminalitet, prostituerede og bander, som styrede området. Og i starten af 1900-tallet, der var mange af bygningerne i så stor forfald, at regeringen måtte iværksætte planer for nedrivning og genopbygning af bygningerne, hvilket resulterede i, at hundredvis af de oprindelige bygninger blev revet ned. Ved 1. verdenskrigs udbrud, der ophørte nedrivningen af bygningerne, men fortsatte igen i 20'erne, hvor igen hundredvis af de oprindelige bygninger blev revet ned for at gøre plads til Sydney Harbour Bridge. I 68 der fik regeringen igen en idé om at rive flere af de gamle bygninger ned, men der mødte de stor modstand fra lokalbefolkningen, som dannede Rocks Resistance Group, som havde til formål ved lov at sikre området mod nedrivelse. Det lykkedes i 75, hvor man fik gjort The Rocks til et varemærke for Sydney, som kunne tiltrække turister. Og derved opnåede man at sikre området mod nedrivelse. Den dag i dag, der kæmper The Rocks stadig med gadekriminalitet og fattigdom. Så hvem ved, om borgernes kamp for bevarelse af området er endelig slut. Men indtil videre så er og forbliver The Rocks The Rocks. Så sidder vi her på The Australian Hotel, som er et meget gammelt to-stjernet hotel her, hvor der er en pub nedunder. Meget gammeldags og tro mod den originale arkitektur, den gamle arkitektur her i Sydney under kolonitiden. Ja. Det ser meget autentisk og gammelt ud. Det må jeg ændre. Ja. Det er noget med, jeg tror, det var det her hotel, at det var oprindeligt ud booket, og så blev det ikke til det alligevel, fordi der var fællesbad på gangen. Ja, lidt comfy har man over at gøre. Men det er ligesom at sidde på en gammel pub i København og få en øl. Skål. Skål. I dag ankom min mor til Sydney her hos os, hvor hun skal tilbringe tid sammen med os den næste uges tid. Så tænkte jeg, at hun skal da smage lidt på Australiens køkken. Og køkken, det bliver jerky. 3 forskellige slags kød. Der er både emu, krokodille og kænguru. Ja. Kænguru. Spændende. Det må vi prøve. Ja. Okay. Nå. Ej, hvad er det? Er det en snacks? 3 forskellige slags kød. Krokodiller. Og ja, jeg starter bare fra en ende af.
har det ligesom Kjeld fra Olsenbanden i den scene, hvor han skal åbne det der flymad. Og det kan han bare ikke. Det kan ikke være rigtigt. Okay. Okay, er du klar? Ja. Det vi skal starte med, det er krokodille. Oh my god, krokodiller. I hvert fald tørt. Men det er ligesom om, der er nogle krydderier i. Ingredienser i krokodillejerkyen her. Krokodillekød, sukker, vand, soja. Så det kan nok være det der soja der, man kan smage. Olie, spices, herbs, antioxidant. Smager det godt? Ja. Ja. Lyskød, lidt tørt og lidt lille smule spicy. Mm-hmm. Vi går videre til næste jerky, som er kænguru. Så. Det er kænguru. Ja. Den er god. Der er også lidt barbecue. Ja, det smager godt det der krokodiller. Ja. Lidt salty. Ja? Lidt saltet, ja. Og lidt mere krydret. Ja. Men det er jo i hvert fald nogle krydderier, man bruger. Så bliver det tid til at spise emu. Tørret kød. Den er tør. Den er tør ligesom krokodillen. Så hvad er på tredjepladsen, synes du? Krokodiller. Nej. Jeg tog krokodiller anden. Så vi har emu på tredjepladsen, krokodille på andenpladsen og kænguru på førstepladsen. Det var simpelthen det, der smagte bedst. Emu er jo en fugl, og fugl er meget lavt på fedt. Og det samme med krokodiller. Tænker, for det smager også ligesom kylling. Så jeg tænker, hvis man laver tørret kød ud af det, noget der er meget lavt fedtindhold, så bliver det meget hurtigt tørt. Hvorimod kænguru, der er lidt mere fedt på en kænguru, tror jeg, så det kød bliver lidt mere lækkert, selvom det er blevet tørt. Så vi kan bedst anbefale kænguru. Det smagte bedst. Det var 3 Tastes of Australia. Emu, kænguru og krokodille. Et sted, vi ikke har prøvet at spise endnu, det er her på Circular Quay havnen, som nok er den mest berømte havn i Sydney. Og det er den på grund af den her udsigt. Du har broen herover, så er der operahuset her, og så har du byen herover. Det er simpelthen det flotteste sted, du kan sidde og spise i Sydney. Det er her på Circular Quay havn. Der har jeg fundet en restaurant, hvor der er lidt forskelligt, både lidt fisk og lidt grønt og lidt pizza og lidt burger. Så der er lidt til alle. Det skal vi prøve.